lave den her lækre efterårstomatsuppe sammen med os. Det første vi gjorde, det var altså at skære de her krydser i de her tomater, og det er simpelthen for at hælde kogende vand over, og så kan man nemmere flå dem og tage skindet af. Mens tomaterne de var i kogende vand, der begyndte vi altså at skære nogle løg, det skulle vi stege som det første. Simon begyndte at flå. Vi ville også gerne have hvidløgsbrød, så derfor lavede vi også lige en lille hvidløgssmør, som bestod af smør, hvidløg og salt. Derefter så skulle alle løgene på panden og lige steges af, og så kunne de flåede tomater altså tilføjes. Der skulle også tilføjes tomatpuré, salt, peber og paprika og også oregano og basilikum og en grøntsagsbouillon. Derudover så skulle der altså også lige 3 dl vand i, så der var noget at koge på. Da det hele var tilsat, der skulle det altså lige simre lidt, og jeg glemte selvfølgelig lige at putte chilien i, og det skulle selvfølgelig også lige i. Imens det stod og simrede, der lavede vi altså lige vores hvidløgsbrød, og det var et ciabatta-brød, tror jeg det hedder, og der skærer vi altså bare sådan nogle huller i, sådan at vi kan putte smør ned i. Vi har faktisk grovhakket hvidløg, og det plejer vi ikke at gøre, men jeg vil faktisk sige, at det var mega positiv overraskelse, at det var så godt. Da det havde simret, der puttede vi altså 250 ml madlavningsfløde i, fordi vi er lidt nogle flødeelskere.